Klokken er 14.24, og jeg skal være til partag om 2 timer og 6 minutter. Inden den her video går i gang, så skal jeg lige huske at sige, at videoen er betalt og sponsoreret af BookBeat. Og det er den app, jeg bruger til at høre lydbøger, som jeg gør rigtig meget. Og som jeg har gjort rigtig meget, fordi jeg har været i sommerhus rigtig meget. Hvis du så min seneste vlog, så ved du, at jeg var i sommerhus med nogle veninder. Og så var jeg lige hurtigt hjemme i min egen lejlighed i Ørestad for at styr på den i sådan 2 dage. Og så skulle jeg i sommerhus med min familie i Jylland. I Lønstrup har vi lige været en uge. Og jeg vil egentlig filme en vlog derfra, men det var simpelthen så dårligt vejr desværre. Eller altså alt vejr er godt vejr, kan man sige. Fordi regn skal der også til en gang imellem. Men det var bare virkelig svært at filme noget af det, vi lavede. Fordi det regnede så meget, så jeg kunne ikke rigtig have mit kamera med rundt på samme måde, som jeg plejer. Og det vi egentlig lavede mest, var egentlig bare at handle og lave mad og bade. Jeg badede hver dag. Der lå en strand lige tæt på, så det var fucking nice. Og jeg filmede en lille smule, så det kan I lige få lov at se her. Jeg har lige kørt med Søren og Freja ud. Der er sådan et sted, der hedder Den Grønne Vogn, hvor man kan købe nogle lækre, friske grøntsager. Og her vil vi altså købe ind til aftensmad. Ej, jeg elsker sådan nogle her små butikker. Ja, der er ikke mange lækre ting, der er jordbær. Klokken den er blevet 17:45, og jeg har lige ligget og taget mig en lur. Det var mega dejligt. Men nu skal jeg til at lave noget mad ud af de lækre grøntsager, vi købte tidligere. Jeg har tænkt mig at lave en paprikagryde med gulerødder og squash og løg og hvidløg og champignon. Imens jeg står og laver mad, så tænker jeg, at jeg vil lytte til den lydbog, der hedder Dage med mildhed, modgang og mirakler, som Hedda Juf har lavet. Den er virkelig hyggelig. Så kørte vi hjem, og jeg tror lige, jeg nåede at være hjemme i 10 minutter. Og nu har jeg lige lånt min mors bil, fordi jeg er nødsaget til at tage hjem. Eller først så skal jeg faktisk i magasin og købe gave til det studentergilde, vi skal til her lige om lidt. Og til barnedåb i morgen, som jeg skal til. Og så skal jeg hjem og sætte en vask over og gøre mig klar. Og så skal jeg så være til det her studentergilde klokken 5 senere, som er om sådan 2 timer et eller andet. Så jeg har lidt travlt. Men nogle gange, så skal man altså også bare filme de dage, hvor man rent faktisk har travlt, fordi at så sker der noget, eller sådan, i stedet for at det er bare mig, der går ud og op, som jeg lidt altid gør. Jeg tror, den der fest i dag er i et telt, så jeg skal også lige finde ud af, hvad fanden jeg skal på, fordi nu er jeg lige blevet vant til at gå i birkenstok hele tiden. Men det var lige sådan en lille hej, velkommen, update, halløj, fordi jeg vil slukke for jer nu, for jeg mangler en halv time en lydbog, jeg er i gang med, og den vil jeg virkelig gerne nå at høre færdigt, fordi jeg synes, den er så spændende. Jeg skal nok fortælle jer meget mere om det, og jeg har også en rabatkode til jer, I kan få lov at bruge. Men det første, vi skal, er at køre i magasin, så jeg opdaterer lige, når jeg er ankommet i Fields. Jeg er på vej ud af Fields nu, jeg fik heldigvis de glas, jeg skulle bruge til den gave, og det var perfekt. Og ja, jeg prøver lige at komme ud her på kælderen. Jeg skal den her vej. Åh, folk er bare fredagsstresset i dag. Det behøver ikke at være. Nu er jeg altså sure alle sammen. Jeg har en time nu, tror jeg, til jeg skal køre igen. Og det er ikke fordi, jeg kan gøre mig klar på en time. Men jeg skal have ret mange ting med, når det er, jeg kører. Fordi jeg skal også ligesom filme i morgen. Så jeg skal lige have batterier og SD-karters og alle sådan nogle der tekniske ting. Og noget pænt tøj til den barnedåb, jeg skal til i morgen. Men det er en god dag. Det er en god ting at have travlt. Altså til en vis grad, ikke? Men det er jo bare fordi, jeg har en masse spændende planer, jeg rigtig gerne vil til, kan man sige. Nødt til at se det positivt. Er det Anna, der kører bag mig, eller hvad? Ej, okay, noget der er smart nu. Jeg aner ikke, hvor fuck min nøgle er, så vi lader lige hende køre ind først. Det er jo genialt. Hej, Gekko! Hej! Ja, min nøgle er et sted, så du er nødt til at åbne for mig. Fedt, jeg blokker. Mig og Anna bor det samme sted. Og der er sådan en p-kælder, hvor man lige skal bruge sådan en chip, og jeg lagde min nøgle et sted, da jeg pakkede i Jylland. Og var sådan, okay, hvis jeg lægger den her, så ved jeg lige præcis, hvor den er. Så skal jeg bare lige hurtigt have den op, når jeg skal ind. Fordi jeg vidste, jeg fik travlt, og jeg kan bare ikke huske det lige nu. Så det er lidt et problem. Vi holder lige her. Det er en god plads. Så mødte man bare lige dronningen af Fields. Dronningen af Fields? Hvad skulle du igen i dag? Eller sådan, jeg synes helt sådan lidt over. Okay. Jeg fik nogle af mundbind. Nå, ja. Det er en god ting. Ja. Jeg ved ikke, hvor min nøgle er. Nå, ja. Det er godt jo. Og jeg skal til studentergilde om en time. Hos hvem?
hos min papkusine. Ja, det er bare at lave min øjne. Ja, lige her. Gør det. Okay, fedt. Nå, men jeg vil ikke forstyrre mig. Nej. Vi ses. Ja. Bare lige ved. God stand og ja, skulle vi se søndag måske? Ja. Cool. God tur og hils. Hvorfor går du den vej? Gud, du er rykket. Det havde jeg lige glemt. Jeg skal nej, hvor er det sjovt. Det havde jeg helt glemt. Nå, det må jeg lige se søndag. Ja. Okay, god dag. Hej. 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 Åh, det er kun Anna, man kan lave sådan nogle lyde med. Så lidt tid og så lidt tøj har jeg. så jeg er kommet i tøjet. Og jeg har det virkelig varmt. Man får sgu varme med at føntørre sine bukser, mens man har dem på, og krølle sit hår. Det er helt underligt at komme hjem og så bare sådan skulle videre på den måde. Kender I det? Man kan aldrig helt huske, hvordan man har efterladt sin lejlighed. Jeg ved ikke, om det ligner, at jeg skal på camping eller til studentergilden, men det er ude i telt. Og jeg kan godt lide at have det her tøj på, så det bliver sådan. Så venner, så kom vi ud i bilen. Jeg kommer super meget for sent. Men folk ved besked, og alt er godt, og vi kører stille og roligt og forsigtigt. Hello, my friends. Det er lørdag, klokken den er 16:30, og jeg har været til barnedåb nu. Jeg kom virkelig sent hjem for det der studentergilde i går, og jeg kunne bare ikke sove, da jeg kom hjem. Og jeg stod op klokken 8, sov måske 4 timer, så var jeg inde forbi Kenny Anker og forfærede mine øjenvipper. Og så efter det var jeg lynhurtigt hjemme, gør mig klar på sådan noget 20 minutter. Og nu har jeg så lige været til den her barnedåb. Ude på det smukkeste gods. Altså sådan, man skulle tro, at man var til bryllup. Men det var virkelig, virkelig hyggeligt, og vi fik noget lækker mad og kage. Nu skal jeg lige se, hvor fanden kører man ud hen. Men nu er jeg simpelthen på vej hjem, og så skal jeg gøre mig klar. Måske lige ligge mig ned bare en halv time, fordi jeg er virkelig træt. Og så skal jeg ud og spise og ud og bade. Jeg har ikke badet i dag endnu nemlig, så det bliver mega dejligt, og det glæder jeg mig mega meget til. Lang tid siden jeg har været ude at spise med vin og sådan noget. Det kan noget. Det kan jeg meget bedre lige end at gå i byen. Ej, se lige et område, jeg kører bare her i en skov. Kirke Valsø hedder det. I må undskylde, at jeg ikke lige har vist noget fra i dag. Altså sådan, det var et ret fedt sted, og det kan jeg sagtens så sige, og I kan ikke se det agtigt. Men jeg synes bare, det var lidt upassende at stå og vlogge på sådan en helt fin gods med virkelig mange mennesker. Men jeg hyggede mig mega meget. Jeg sad på et fedt bord. Og Simone, hun har en sjov veninde, der hedder Sara, hvad jeg elsker at snakke med. Hun er så grineren. Ej, der er heste. Der er lige en p-holdeplads her, der kører jeg sgu lige ind, fordi så kan jeg lige sætte lydbog på. Man må ikke sidde med sin telefon, når man kører bil nemlig. Jeg er næsten færdig med den lydbog, der hedder Jeg lever. Så sådan her ud, hvis I kan se det. Den var 9 timer, og jeg elsker den. Det er Gitte, der er ude og vandre fra Mexico til Canada. Fucking sejt, og det tager flere måneder, og jeg er bare blevet mega inspireret af det. Overvejer sygt meget sådan at tage til Bornholm. Og sådan vandre Bornholm rundt alene, fordi at, det lyder så nice. I skal virkelig lytte til det, hvis I godt kan lide sådan noget rejse, selvudvikling-agtig halløj. Der er den virkelig, virkelig god. Fordi hun sådan fortæller bare om alle hendes oplevelser, alle hendes op- og nedture, mens hun går den der lange rute. Og hun har også lavet en anden, der hedder Gå Langt, hvor hun sådan giver tips til at gå langt. Og jeg kan rigtig godt lide at gå, så den vil jeg høre bagefter. Ej, hvor har jeg mange puder. Det er hyggeligt det her. Nu er det blevet søndag, venner, og jeg havde en virkelig sjov aften i går. Jeg var ude at spise med en ven, og så var vi ude at bade, og så lavede vi sådan en brætspil aften herhjemme, så der er super rodet. Og i dag, der står den altså bare på mega afslapning, noget oprydning og lydbøger. Det er rimelig overskud i dag, så det er sådan, det er en god indehygge dag med hoodie og høje sokker og lydbøger. Det kan jeg godt lide. Jeg synes også, det er meget nemmere at få gjort ting, altså sådan noget som at rydde op for eksempel, når man har noget dejligt at lytte til. Inde i BookBeat-appen, der kan man selvfølgelig også læse bøger, men jeg kan meget bedre lide at lytte til dem. Så kan jeg lave andre ting imens, så jeg føler, at jeg fatter det lidt bedre, når der er en anden, der sådan læser op for mig. Kender du det? Og så har jeg en rabatkode til nye brugere af BookBeat, som du kan finde nede i beskrivelsesboksen. Den giver dig 4 uger gratis abonnement, og de har altså over 100.000 lydbøger, så det er bare om at komme i gang. Jeg kan lige prøve at vise jer her, hvordan appen ser ud, så I lige kan få en fornemmelse. Jeg går rimelig meget op i, om en app er sådan overskuelig og nem at finde ud af, og det synes jeg virkelig, den er. Og herinde, der er alle deres kategorier. Fokusere den. Jeg kan rigtig godt lide den, der hedder krimi og spænding. Personlig udvikling har jeg brugt rigtig meget.
Og så den, der hedder Rejse og Adventure. Det er sådan de temaer, jeg synes, der er rigtig fede at høre. Nede i beskrivelsen, der kan du finde mine anbefalinger, hvor jeg både skriver titel og forfatter på de bøger, jeg har lyttet til inde på BookBeat. Og så vil jeg så gerne lige highlighte, at alle Hella Joofs bøger ligger derinde, og de er rigtig, rigtig gode. Især papmaché-reglen har jeg virkelig brugt meget i mit liv, og høre den sådan med jævne mellemrum. Og også den, der hedder Dame, Mildhed, Modgang og Mirakler har jeg også hørt flere gange. Men nu skal jeg virkelig også videre, siger jeg og lægger mig godt til rette. Ej, jeg vil lige finde en ny lydbog, som jeg kan gå og høre, mens jeg rydder op. Tegn for oven, universets hemmelige sprog. Det lyder meget spændende. Jep, det gør vi. Ej, forfatteren hedder Laura. Jeg har lige taget mig et dejligt bad, og nu vil jeg sidde og redigere den her video. Det er aften nu, det skulle man ikke tro, for det er mega lyst, og jeg vil faktisk virkelig gerne i seng. Så når jeg har gjort det, så tror jeg egentlig bare, at jeg skal sove. Jeg glæder mig til at få en ordentlig seng. Kan I høre det her? Sådan hver nat, når jeg vender mig, så vækker jeg mig selv, fordi den her madras bare larmer så meget. Men mit sengetøj er lækkert, yay! Yeah. Men det her var simpelthen alt for den her video. Okay. Husk at tjekke beskrivelsen ud for rabatkode til BookBeat, hvor du altså kan oprette dig og få hele muligheden 30 dage gratis. Hvis du har lyttet til en bog inde på BookBeat, som du tror, jeg vil finde interessant, så må du rigtig gerne skrive til mig på Instagram. Jeg hedder Laura Karl. I kan bare slide ind til mig i DM. Jeg skal nok svare så hurtigt, jeg kan. Jeg synes bare, det kunne være så hyggeligt, hvis vi sådan kan anbefale ting og inspirere hinanden og sådan noget. Jeg kan godt lide jer, og jeg synes, det er et dejligt fællesskab, vi har. Men ellers så håber jeg selvfølgelig bare, at du har det mega godt, at du får en god dag, og at vi ses i min næste video. Hej!